Hej, så i dag så skal jeg fortælle lidt om Kyklopen og Odysseus og deres mega epic fight. Så Kyklopen bor i den her lille cottagecore hule, og det er the interior. Her har vi Kyklopen. Han er ikke in action endnu, men han skal nok komme ind senere. Herover der har vi indgangen, hvor Odysseus nu er. Hvad skal vi give Odysseus? Han kan have en hat, fordi han er sådan rigtig sej. Han er her, sammen med hans 5 mænd. 5 mænd, som jeg ikke gider at tegne. Okay, så han går ind, og så ser han, at der er mega meget mad, og sådan, der er ost. Love the ost. Med huller i, og der er valle. Valle. Det er sådan ostesved eller et eller andet. Og mad og vin. Der er vin her. Wine. Så de... Okay, så editing valgte mig her. De nyeste sources siger, at der ikke var noget vin i hulen, så bare, ignore det. De kommer ind, og de ser alt det der, og så er mændene sådan, der er en af mændene herovre, han står her, og han snakker med Odysseus, og han siger, hey bro, burde vi ikke bare, ville det bare gå? Det er hans hånd, han siger, at vi skal gå. Med al maden, ville det bare sådan, nakke al hans mad og løb, fordi de er sørøvere, så det er sådan lidt deres stil. Men Odysseus, han siger, han tager sine fingre, så gør han sådan her. Hans fingre, den gør sådan her. Han siger, han har lukket øjnene. Fordi at han vil gerne have gæstevenskab fra Kyklopen. Så det han gør, det er, at han går op til Kyklopen med sine mænd. Han går op til Kyklopen, og han siger, What's up, bro? det er ikke hans næste, hans hånd. Han siger, Hey, let's be friends. Og Kyklopen, han svarer ved at æde 2 hans mænd. De er ked af det, fordi de dør. De bliver spist. Det er sad, men det er true. Kyklopen var hungry, sådan at bare. Han æder 2 af deres mænd. Og ja. Okay, we are back with the story of Odysseus part 2. Så sidste gang vi var her, så spiste Kyklopen desværre 2 af hans mænd, minus 2 mænd. Det er virkelig trist. Vi har ikke så mange mænd tilbage, men sådan er det bare. Så Odysseus er lidt sådan... Så Kyklopen er herovre. Han er mega glad, at han bliver spist. Og Odysseus er lidt sådan... Vi går lige lidt back, så han går lidt back i hulen, hvor Kyklopen ikke kan lige høre, hvad der bliver sagt. Og så siger han til sine mænd, han visker med dem her. De står i sådan en group huddle, hvis I forstår, hvad jeg mener. Sådan, alright guys, listen up. De holder om hinanden sådan her. Ja, you get it. Han siger, guys, don't worry. Den snille Odysseus, han siger, don't worry guys, I've got a plan. Og de er sådan, fuck yeah. Men jeg vil ikke fortælle, hvad planen er endnu, for det er en secret. Men basically, han har en plan, og han har fortalt den til dem. Så, han tager noget vin fra, som han har med. Right, så vinen var ikke i hulen, den var med Odysseus. I get it. Sorry. Han tager noget vin her. Og så, han går over til Kyklopen og siger, Hey, sorry for sidst. Jeg håber du kunne lide min tomat, du ædte. Ja, så er min vin. så han holder vinen nu, og han drikker den. Og så siger Kyklopen, han åbner munden. Han siger, hvem? Og så Odysseus, han er mega sick med, så han siger bare, Ingen. fordi, det er bare sådan, det er det han siger. Alright. Så vi visker lige det her ud. Og nu er Kyklopen basically mega drunk. Hvordan skal jeg lige tegne det? Hans øjne gør sådan her, han er sådan, fuck man, jeg spiser for meget, drukker for meget. Og han bliver lidt sleepy. Han lægger sig til at sove, og Odysseus er sådan, jeg kan ikke huske, hvad jeg skal sige. Okay, we're back. Jeg skulle lige huske, hvad jeg skulle sige. Men basically, han er ikke bare horizontal, han er faldet i søvn. Sleep guy is sleeping. Sæt, ikke også? Han sover. Altså på kloden. Fordi Odysseus er hard at work. Han har været ude og finde et træ, eller en pind, eller sådan, ikke også? Spids pind, stor pind. Sammen med sine 5 mænd, eller hvor mange der nu var.
jeg kan ikke lige være enig om, hvordan jeg skal tegne den. De basically de har også tændt et bål, åbenbart. Der er fire her. Og så tager de den her kæmpe pind og lægger den hen over bålet. Okay, jeg ved ikke, hvad det er, jeg tegner lige nu. Der er en pind, og den er varm. Det er det, vi prøver at sige. Og de er sådan... Let's go! Så de tager den her pind, og så er Odysseus sådan, alright guys, den heltemodige Odysseus, han er sådan... Alright guys, hvem af jer vil være med til at fælde den her mega klamme kyklop? Der er 3 af hans mænd, som er med på ideen, og det er de 3, som basically er hans babes og sådan noget. Så de tager den her pind, og så... De bærer den, og så... Han dør faktisk ikke. Men han er blændet nu. Og det, altså de stikker den der pind ind i hans øje, så nu er han blændet. Han har bare ikke noget øje længere. Han er bare en mund nu. Og han skriger. Og alle de andre kyklophuler, de er sådan, what the hell? Så de vågner alle sammen op. Den her, det er en pigekyklop for det. Ja. Og de er alle sammen sådan, what? Vi må hellere lige gå over og tjekke, hvor gode gamle Polyphemus, eller hvad det nu var, han hed. Så de går over til ham, og så siger de, hey bro, er du okay? Og så siger han, ingen vil slå mig ihjel, og ingen er voldelig imod mig. Det siger han. Man skulle lidt tro, det var sådan Odysseus, der havde en eller anden plan, men nej, det er faktisk Polyphemus, der siger det, tror jeg. Hvilket er lidt dumt, fordi det er løgn. Det er fordi Odysseus hedder jo ingen. Jeg har sagt, at han hedder ingen. Nu forstår jeg! Yes. Okay, så det er lidt sejt, at det er sådan on camera det her. Jeg har lige forstået historien om, hvorfor han siger, at ingen er voldelig mod mig. Det er fordi, han sagde, Så det er ham, altså. Det er ham! Oh my god, det er faktisk... Den snilde Odysseus har fældet, eller har prikket Polyphemus, som er søn af tordenskyderen Zeus. Og basically that's it. Det er mega epic.